Værsgo at tage bindet af øjnene. Det her, det er en af byens to møbelbutikker. Den er ikke en del af en kæde, men den har 25 års jubilæum i år. Og møblerne er simpelthen specielt udvalgt efter, hvad kunderne gerne vil have. Hvem køber sine møbler i en forretning som den her? Ja, det er i hvert fald ikke IKEA Ilva inventar, som man normalt ser. Det er jo en lidt mere voksen del af målgruppen i byen, der gjorde. Er det Alcantara, det her, ikke? Alcantara, tror jeg. Så kan man lige tage sådan en våd klud, og så er saftevand væk, ikke? Men så har det samtidig sådan noget andet, fordi det her, det er jo brugsmøbler. Netop som Mikkel siger, så kan man lige tørre dem af, og man kan godt have et liv i de her sofaer, uden at det nødvendigvis kan ses på dem før man 40-50-60 år. Og jeg tror også, min far, han ville slå lidt på sofaen og tænke, det er god kvalitet. Og det der med at kigge på kvaliteten, er jo sådan også en generationsting, hvor man ikke vil snydes. Og så er det ikke så vigtigt, om designet det er nu 2015, 16 eller 17, eller om det også kunne være fra 82. Den mest populære vare, det er stolene, som står her. Dem skal I lige prøve at sidde i. Og Julia, det særlige ved de her stole er jo blandt andet, hvis du lige tager den pumpe der, ja, så får du lidt støtte i lænden. Ej, hvor er det dejligt, hva'? Ja. Ej, hvor er det mærkeligt. Kan du se mig sidde her en hel aften og bare pumpe? Og prøv at se, hvad der er her. Det er sådan en venepumpe. Så kan man lige få gang i venerne, mens man sidder og ser fjernsyn. Jamen, hvor dejligt. Og i den her... Jeg tror, det handler om, at man skal... Nej! Så kan man lige finde fjernsyn ja, og et stykke chokolade til aften. Ikke? Bum! Det her, det er folk med styr på tingene. Ja, og så er det her dem, som når vores venner inde i Folketinget snakker om, at vi skal have fat ude i danskeren ude ved kakkelbordet. Altså, det her er jo et kakkelbord, hvor man kan købe det fra sprit nyt. Og så det her, det er indbegrebet af sund dansk kernefamilie. Det her, det er dem, der bevarer konfirmationen. Mm. Altså, deres børn bliver konfirmeret, deres børnebørn bliver døbt, de åbner ikke en rudekuvert for sent. Og så køber de et kakkelbord, fordi det jo også er en slags kunstværk at stille midt i hjemmet. Og prøv at høre, det er bare et kæmpestort marked, der er for det her. Og derfor kan der også ligge en butik med 25 år på banen, som sælger til et købestærkt publikum ude for døren. Butikken her har 5 ansatte, men byen er også kendt for sine store arbejdspladser. Jeg har mødt en mand, der har arbejdet på en af dem. Det skal I se her. Ja, så fik jeg lige min egen nøgle. Han var da sød. Men 1000 arbejdspladser, det er en ret stor fabrik, ikke? Altså. Hvor meget klogere på bliver I, hvilken by vi er i? Altså, jeg tror stadig, vi er på Fyn. Det her er en by med stolte mennesker. Om man er politimand, kriminalforfatter, gammel støber eller har sit egen møbelbutik, så sætter man dyd i, at tingene ikke er forgængelige. Og det er ikke tilfældigt, at de her mennesker, de har smalt og slå sig ned i samme by. Mm. Og jeg tror faktisk, at der er sådan en håndværksmæssig tilgang til tingene. Det lyder som om, I bliver klogere og klogere. Så skal vi udenfor på kortet. Ja. Kom nærmere Sjælland. Nu er vi jo der, hvor I skal beslutte, om I tror, vi er på den nordlige del af Sjælland, den sydlige del, eller på øerne? Skal vi springe ud? Møbelbutikken her er en lille tidslomme af Danmark. Og der er faktisk ret mange steder, den godt kunne ligge i landet. Men ja, så prøver vi bare udelukkelsesmetoden. Nordsjælland, altså den her del, altså kan godt ligge i den nordlige del af Sjælland. Du sagde tidligere, det var på det her område, man producerede krudt og kanoner til kongen i gamle dage. Det ringer en lille klokke hos mig, at vi er i Frederiksværk. Jeg prøver at se navnet. Frederiksværk. Der er jo værk i det. Savværk. Stålvalseværk. Krudtværk. Ikke? Ja. Frederikssund. Det er meget mere blødt. Det er jo sådan ud til sundet. Det kan vi bruge til noget. Det er Palavebyen. Det kan sikkert allerede. Så nu analyserer I simpelthen bynavn for at finde frem til byen. Ja, det tror vi faktisk. Det er en ny taktik. Jeg skal bare lige... Nej, men jeg tror faktisk, den er meget relevant. Vi tror på det. Det er den sidste bastion i Nordsjælland, hvor man stadig går op i brydning og gamle arbejderdyder. Og kan køre motorcykel med en folkedanser bagpå. Nu vælger vi. Ja. Kom så. Ja. I vælger. Du får os ikke 3 gange i træk. Nej. Det gør du simpelthen ikke. Det er nødt til at være her, for ellers er vi på Fyn. Ja. Vi står også som nogle folkedansere. I vælger at tro på, at vi er i Frederiksværk. Ja. Du får en folkedans, hvis vi har ret. Ja.
Så jeg er glad for at kunne fortælle jer, at tredje gang er lykkens gang. Nå! Ja, rigtigt! Jeg ved ikke. Frederiksværk Møbler og Tæpper. Vi er altid et besøg værd.